Velkommen til den anden video i rækken af videoer omkring følelsesmæssig spisning eller overspisning. Og i dag der skal vi snakke om, hvad man kan gøre for at komme nogle af de her følelsesmæssige spisninger til livs. Og de første 3 ting, som jeg plejer at anbefale de fleste klienter, og som jeg også selv har brugt, da jeg skulle ud af mine følelsesmæssige spisninger og overspisninger, det var de her 3 ting, at man simpelthen får spist nok helt almindelig mad til sine måltider. Ikke at der er nogle bestemte regler om, hvor mange måltider det skal være, men for rigtig mange vil det være 3 hovedmåltider, morgenmad, frokost, aftensmad og eventuelt 1 eller 2 mellemmåltider, alt efter hvordan din sult og mæthed ligger fordelt over hele dagen. Step 1. Få almindelig mad, så man ligesom får taget sulten, almindelig mad og nok mad, så man får taget sulten ud af ligningen her. Og så det næste her, det her med, at når der så kommer en tanke om enten en overspisning, eller at man får en trang til at spise på en eller anden træls følelse, man gerne vil af med, så er den her tanke i sig selv, den kan ikke gøre noget. Men hvis man lærer at ligesom få skabt et mellemrum fra, der kommer en tanke om, at nu skal man spise, selvom man måske godt ved, at man ikke er sulten, så har man faktisk en mulighed for at træffe et andet valg. Ikke at spise på det. Men det kræver lige, at man får noget opmærksomhed på de her tanker. Og nummer 3, det er, at man tillader sig selv, at man har nydelseselementer i sin kost. At man ikke udelukker de ting, som du måske synes er vigtige. Synes du, at chokolade og is og vin er vigtigt, så tillader dig selv, at du har de her ting i din kost. Ikke hver dag, men når det giver mening, og når du virkelig har lyst. Fordi hvis du udelukker de her ting fuldstændig og siger, det skal jeg slet ikke have, for det kan jeg ikke styre, så vil risikoen for, når du så endelig spiser nogle af de her ting, så vil risikoen for, at det vil være en overspisning, og det bliver svært for dig at stoppe igen, den er større. Så vælg de ting, som er vigtige for dig i dit liv. Og så omkring måltiderne, at man, hvis du ikke har det allerede, får lidt struktur på de her måltider, som jeg lige nævnte. For de fleste vil det være 3 hovedmåltider, 1 til 2 mellemmåltider. At det er det, der man kalder sammensatte måltider, altså at det både er noget kulhydrat, noget fedt, noget protein, at alle de her komponenter er med. Det behøver ikke være med i alle måltider, men som regel vil det give både en bedre mæthed, og det vil give en følelse af mere tilfredshed. Og så kan det hjælpe det her med, at man har en høj tilgængelighed af frugt og grønt derhjemme, som er nemt at tage, hvis man lige pludselig får brug for et mellemmåltid, eller bliver lidt sulten. Især meget frugt er nemt at gå til. Meget af det skal måske ikke engang skraldes, det kan spises som det er. Og meget nemt at have stående og tage, hvis man har brug for det, eller tage det med sig, hvis man for eksempel på arbejde. Og så den sidste, jeg har skrevet her. Det kan være en hjælp at lave en madplan. Det er ikke sikkert, det gør. Og når jeg mener madplan, så mener jeg ikke en kostplan, hvor man tæller kalorier og vejer maden eller noget andet. Heller ikke noget med, at man skal spise nogle bestemte ting. Men for mig blandt andet har det givet en ro, at jeg de fleste uger har jeg lavet en plan for, hvad vi skal have til aftensmad. Og ikke en plan ned i detaljer. Hos mig, så er det bare, hvor der for eksempel står, om vi skal have kyllingelår, noget pasta og noget grønt til, eller vi skal have lasagne plus noget salat til, eller vi skal have laks, kartoffelbåde og noget grønt til. At jeg bare har skrevet sådan lige grundtingene ned, hvad vi skal have. For det letter mig for en masse tanker, som jeg så slipper for her. Så hvis du tænker, at det er en hjælp for dig, og det gør også, at jeg ligesom får, hvis det er ting, vi har i fryseren, får jeg taget tingene op. Og hvis det er noget, jeg skal handle, så får jeg handlet det, så jeg ikke skal rende og handle hver eneste dag. Så overvej, om det kan være noget for dig. Og så det her omkring, at tanker, de ikke er farlige, som jeg også nævnte før. At det kan godt kræve lidt øvelse, det her, at man ligesom får skabt en bevidsthed om de tanker, man har. Fordi følelsesmæssig spisning kan også være noget, der kører fuldstændig på autopilot, og det er blevet en vane, at man gør det på nogle bestemte tidspunkter på dagen, i nogle bestemte settings. Det kan være på arbejde, det kan være bare hjemme i bilen, det kan være, når man er kommet hjem, det kan være, det, når man er alene. Der kan være forskellige ting. Men det her med, at hvis det ligesom er nogle tanker, der går forud for, at der sker den her spisning, man er interesseret i at ændre på, så at man ligesom prøver at skabe en bevidsthed om de her tanker, der kommer. Og man ikke dømmer dem, når de kommer, og man ligesom er nysgerrig på dem.
og så siger, okay, er den her tanke, er den sand? Det kunne for eksempel være, at man kommer hjem fra arbejde om eftermiddagen. Man er måske både træt, lidt overvældet og har haft travlt. Og så kommer der en tanke om, at man skal lige sidde ned et øjeblik, og man skal have et eller andet at spise. Og så går man ud enten i skabet eller køleskabet og leder efter et eller andet. Og først skal vi have elimineret, er du sulten? Hvis du er sulten, så giver det måske mening at tage et mindre måltid her på det her tidspunkt. Men hvis du ikke er sulten, og der kommer den her tanke om, du skal spise, er den her tanke så sand? Og kan du bruge den her tanke til noget? Og vil det faktisk hjælpe dig, hvis du så vælger at spise på det her? Og så kan man sige, hvis det er, at du trænger til en pause, så kunne det være, at på den her tid af året, hvor det er sommer, gå udenfor, sæt dig, hvis du har mulighed for at sidde et sted ude, sidde lidt et øjeblik i ro udenfor, bare lige observere naturen, eller hvad du nu har, du kan se på noget ude. Det kan også bare være lige at trække 5-10 minutters frisk luft rundt om blokken, rundt om den korteste vej, hvor du bor, eller et eller andet, der giver dig en pause. Det kan også være, at du sætter dig med din telefon, og lige ser et eller andet, hvad der nu ligesom giver dig følelsen af at få en pause, hvis det er en pause, du trænger til. Og så kan man sige, bliver man bevidst om nogle af de her tanker, så har man mulighed for at vælge, hvilken adfærd man så vil have. Er det en spisning? Det kommer vi til at snakke om i næste afsnit, og nogle gange vil en spisning på følelser måske give mening. Men rigtig mange gange, så er det egentlig, har vi behov for noget andet. Og så vil jeg sige, når i den her proces, hvor man skal øve sig på at blive bevidst om de her tanker og den her adfærd, så sammen på succeser, det vil sige fokusere på, når det lykkes dig, ikke at spise på følelser. Og så ligesom sige, okay, det lykkedes mig faktisk her, det er pisse sejt. Og så glem de gange, hvor det måske ikke lykkes. Dem kan vi ikke rigtig bruge til noget, for det skaber sådan et mere positivt fokus, når man fokuserer på succeserne. Og så var der den her nummer 3, som jeg nævnte i starten, det her med fuld tilladelse til nydelseselementer. At rigtig mange har forbudt sig selv mange ting i mange år, fordi at der ligger en overbevisning om, at det kan man ikke styre, og det skal man slet ikke have, for det er ofte kalorietunge fødevarer osv. Men formår man at give sig selv fuld tilladelse til nydelseselementer. Og med fuld tilladelse, det betyder ikke, at man skal spise fuldstændig indtil kvalmegrænsen, men det betyder, at man gerne må få de ting, der nu betyder noget for en, når man har lyst. Og vælg de ting, der virkelig giver mening for dig. Er det noget slik, du ikke kan lide, så prøv at lade være med at tage det, og så hellere vent til du har mulighed for enten at købe noget selv, eller få noget andet, som du virkelig synes giver dig stor nydelse. Og når du så møder de her nydelseselementer, så prøv at stoppe op og vurdere, hvor meget du har lyst til det. Og der plejer jeg at bruge en skala fra 1 til 10. At hvis din lyst til den her ting, det kunne være en gammeldags is her om sommeren, hvis din lyst er mellem en 8 og en 10, så vælg at spise den is. Og vælg, hvor stor skal den være, i forhold til, hvornår du måske ved, du skal spise næste gang, og så videre, hvad har du lyst til. Og spis den med god samvittighed. Men hvis du kun har sådan lidt lyst til det, nu enten bliver præsenteret for, eller kommer i tanke om, så tænk, det er egentlig kun en 5, jeg har lyst til det her chokolade. Jamen, jeg kan jo gøre det i morgen, hvis jeg har lyst til det. Og det kan frigive noget energi, det her med at vide, at det behøver ikke være i dag. Så hvis du ikke har ordentlig lyst i dag, så lad være, så gør det en anden gang. At der er ingen grund til at spise det, hvis det kun er sådan en 4-5'er. Og så plejer jeg at sige, prioriter dem. Her må man gerne være lidt sådan madsnoppe. Prioriter de nydelseselementer, du virkelig elsker. Jeg gider for eksempel ikke spise en eller anden dårlig pindeis fra et eller andet supermarked. Jeg vil have en rigtig is, altså hvor det er frisklavet hjemmelavet is. Det andet gider jeg ikke, bruge min energi på. Og så acceptere, når du er i den her proces med, hvis du har haft det sådan, at du har udelukket rigtig mange ting i din kost i mange år, i perioder i hvert fald, så accepter, at nogle gange så lykkes det ikke, så får du måske stadig spist det eller andet, hvor du bare tænker, gud, hvorfor spiser jeg det? Det betyder jo egentlig ikke særlig meget for mig. At det her, vi normalt plejer at kalde fejl, altså det kan der faktisk ligge en masse læring i. Hvorfor var det så, det skete alligevel? Nogle gange kan der også være noget automatisk spisning, hvis det står foran os. Vi sidder i en social sammenhæng, så snakker man en masse andre, de andre sidder og spiser af det. Altså kan hånden bare nemt komme til at køre i den her
skål med chips, slik, hvad det nu er, uden vi egentlig tager stilling til, om vi har lyst til det eller ej. Så det er ikke fejl, det er læring. Og ofte vil mange også opleve, at lige så snart man tillader sig selv at få nogle af de her ting, man virkelig har lyst til, som man måske før prøvede at holde igen med, rigtig mange gange, altså vil noget af den her magi ved tingene, vil forsvinde, når man finder ud af, okay, hvis jeg har lyst til virkelig har lyst til en is i morgen, så må jeg faktisk gerne få det. At lige snart det ikke er forbudt længere, så forsvinder noget af den her magi. Det vil rigtig mange opleve. Så det faktisk det bliver nemmere, end det har været før, hvor man ligesom prøvede hele tiden at være stærk og skulle stå imod. Så jeg tænker, prøv med nogle af de her 3 strategier, som om noget af det kan virke for dig. Og så næste afsnit, det kommer til at handle om nogle af de følelser, vi rigtig ofte spiser på, som går igen hos rigtig mange af os. Undskyld. Samt omkring det, der hedder effektiv følelsesmæssig spisning, at nogle gange er det måske spisning, der vil hjælpe dig lige nu, og hvordan gør man det så mængden ikke stikker af. Og hvis jeg har nogle spørgsmål til de her videoer, så er I altid velkommen til at skrive til mig på Messenger eller på Instagram. Kan I have en rigtig dejlig dag. Hej.